Klokken er halv 9 om morgenen, og vi er i gang med tennisfigurer. Vi er i gang. vi skal træne, og I skal se på det, og det bliver noget af en oplevelse for jer. Se, Silje, du skal lige herop, op på sengen, så. Og så skal du lige vise dem, hvordan man danser med numsen. Hun hedder Silje, hun er skideskør. Og hvor bor vi henne, Silje? Jamen, jeg tror, vi bor på... Lige nu er vi på Nattergaden. Hvorfor nummer? 1. Og det vil så sige eventyrbakke nummer 1. Ej. I Nibe. Så folk nok ikke ved, hvad er, hvis de ikke kommer fra det, eller kender nogen, der bor. Hvor skal vi i gang med at træne? Se her. Se hvad jeg gør med mit fødder. Det skal vi se. Jeg vil starte lige op. Hun har ikke bukser på. Og jeg har underbukser på. Væk med min iPhone. Væk med den. Og sig hej til min iPad. Silje, hvor har du lagt min iPad? Er det min far? Ja, det er din. Hvor er min? Den er stået. Vi er ligesom rige på grund af, at vi har iPad. Ej. Vi er faktisk ikke helt for den ene her, men... Nej, han er Silje. Den er Emilius omkreds. Og det siger Gå væk, Silje. Jeg skal finde den dumme iPad, før du gør. Hvad er det her for en? Og det er din. Ej, Silje, hvor har du lagt den? Det ved jeg ikke. Det glemmer jeg simpelthen. Det ligger tingene. Det ligger den sådan en gang. Er der ikke nogen af jer, der lige giver en kommentar til, hvor den kunne ligge? Et forslag. Til, hvor Kan den jeg kunne ikke ligge? hjælpe mig? Ja. Så kan jeg lige Nu give er en lige smidt kommentar. op og iPad væk. Kan I Så giver jeg lige en kommentar for, hvor den kan være. Vi viser den lige lidt rundt. Vi viser lige lidt. Jeg kan godt se det. Altså, vi har et lille skrivebord med kontorstol lige her. Ja. Med nogle 4 skuffer der. Så har vi også sådan 2 diner, som den... Ja. Mine kjoler. Og så har vi sådan nogle reoler. Og så har vi sådan en hel masse skuffer. Og så har vi et spejl. bræs dernede. Og så er der en hel masse andet bras. Og så har vi sengen her, hvor vi... Det er godt, at vi finder den der på et tidspunkt, men... Det Giv en kommentar til, hvor den kan være! Ja, okay. Nu skal vi i gang med opvarmning. Altså, helt ærligt, Silje, du har smidt min iPad væk, og nu er du opvarmet. Den er i noget sted i Mikkels omkreds. Og det vil sige værelse. Hvor er det henne? Det er værelse. Nå, Silje, der. Den har kostet mig mange penge. Jamen, jeg ved ikke, hvad den er. Jeg er skide dårlig til at huske, hvad jeg lægger ting. Og det er lige med på videoen. Jeg er skide dårlig til at huske, hvor jeg lægger tingene. Og her kan I se det her timeglas. Det løber snart ud. Altså, se. Silje, mens du leder efter min iPad, så tager jeg tid på, hvor lang tid det går. Se, er det ikke nice? Silje, hvis du ikke har fundet den inden den er om, så... Ja! Seriøst, hvor er det? Det ved jeg sgu da ikke. Prøv lige at se, I kan lige se på overfladen her imens. Jeg hjælper, Silje! Den er ikke under dine kjole. Altså, Silje, helt ærligt, det er min iPad. Den er her. Hvor? Altså, den løber snart ud, ikke? Se. Ja, det var. Der, Emma! Der er din iPad! Ej, hvor er det godt af os. Så er det den iPad, vi sidder og filmer med. Og vi har fundet... Det er den, vi sidder og filmer med lige. Kan I se timeglasset og klippe ud? Nå, men nu skal vi Ja, det er den, vi sidder og filmer med. Det er den der. Det er den, I ser på nu. Så vi skal i gang med motionen nu. Og vi får sådan en time. Emma, flyt den. Emma, hun står ligesom i vejen, og hun griner hele tiden. Sådan er det jo. Vi kender hende. Og så se mit ben. Dum. Følg med. Vi er stadig det med iPad. Det gik jeg lidt efter. Så sagde jeg, at det kostede en hel masse penge. Og så lige pludselig så stod den her. Og jeg fandt dig.
Så, 1, 2, 3, 4, 1. Okay, det var underligt. Og her til mit glas. Woohoo! Og så skal vi lige have en video med hende her. Ja, det er lugt ud! Ja, har lugt ud! Hvad synger jeg? Det ved jeg sgu da ikke. Nogle af jer, der ved, hvad det er, I må også godt give kommentarer til, hvad sangen er. Meget Og skriv lige en kommentar, hvor I troede iPad'en var henne. Selvom det er den, vi sidder med lige nu. Ja. Hvor er det dumt. Farvel!